Så er vi kommet til spørgsmål 3, og det lyder, er der miljømæssige ulemper ved biomasse? Så vi allerede lidt i overstående spørgsmål er kommet ind på, så er der en del ulemper ved biomasse. Hvis man skal kigge ud fra miljøets synsvinkel. Fordi at biomasse indeholder nemlig 50% metan. Ligger mellem 50 og 80 rundt regnet. Sagt så er metan en drivhusgas, så det er ikke super godt for miljøet. Jeg vil så sige, at der er blevet dannet CO2, som vi i verden er blevet ret opmærksom på her det seneste årti, da det, som sagt tidligere, er ikke super godt for vores verden og miljø. Men som Ejner han nævner i dokumentaren Grøn Omstilling, hvor svært kan det være, så er der mulighed for, at man kan trække en del af drivhusgasserne ud og gøre biomassen mere naturligt. Men problemet ved, at man gør det er, at så er det ikke længere biomasse, men naturgas. Men som sådan er der ikke et reelt problem ved biomasse. Det er mere ved anlæggene, der kan opstå et udslip, og det kan medføre en eksplosion eller en brand, da metan er brandfarligt. Så er vi nået til spørgsmål 3. Hvordan vurderer I energikildens potentiale i Danmark? Man kan sige, at biogas har været i Danmark i et godt stykke tid. Det kom allerede tilbage i 20'erne, og det vil sagtens kunne blive brugt, da vi har et rigtig stort landbrug her i Danmark. Da man danner biogas ud af af landbrugsdyr og korn og halm og græskorn, så kan der blive dannet en stor del. Men problemet er bare, at der skal rigtig meget til for at få dannet biogassen. Så det er måske ikke den bedste energikilde for Danmark. Men det kan stadig måske udgøre en stor procentdel af Danmarks energi per år. Og hvis vi kigger på grafen her, så er den ikke helt up to date. Men man kan følge den årlige produktion af biogas, og fra man kan se i 1975, der har den været rigtig lav. Men som vi gik op igennem årtierne, så kan man se, at i starten af 90'erne, der blev det populært at udvinde biogas, og kan man se, at den har en høj stigning, og den har bare vokset siden 90'erne. Og vi har også set i de andre grafer, at den fortsætter med at vokse, den årlige produktion af biogas. Og det er jo også mere fordi, at biogas er med til at gøre verden mere CO2-venlig.